Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille katte Mil. Per kører ud med pakker og breve i store stakker. Postmand Per er en meget særlig mand. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille katte Mil. Han hjælper sine venner og alle dem han kender. Postmand Per er en meget hjælpsom mand. Han kører i sin bil med sin kat Emil, og han mødes med et smil, hvor end han kommer. Måske er der brev til dig, han banker på og ringer på. Ja, brevet er på vej. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille katte Emil. Her er post på landet, men han kan så meget andet. Postmand Per er en meget flittig mand. Ja, postmand Per er en meget herlig mand. Tillige mig, far. Jeg er en postmand fra gamle dage. Wow. Det er jo din oldefars kasket. Den havde jeg da helt glemt. Jeg tager den med i skole til vise frem dag. Vi skal nemlig have noget med, der har været i vores familie i lang tid. Den kasket må være næsten 100 år, tror jeg. Gamle oldefar Clausen var den allerførste postmand i Grønnedal. Undskyld. Specialposttjenesten, det er Per. Jeg har en specialpakke til dig, Per. Hvor hurtigt kan du være her? Vi er på vej, Ben. Kom så, Emil. Vi skal aflevere en specialpakke. Hvad må det dog kan være i dag? Kom så. Hov, det var den forkerte. Åh, tak. Hej så længe, postmand Poulsen. Vi kører ud med specialpost. Ja, på vej. Godmorgen, Ben. Se lige en gang her, Per. Nej. Miau. Adjes mor har sendt den helt fra Indien til Mira. Hun skal bruge den på skolen klokken 2 i dag. Nå, det er Miras vise frem ting. Ja, og den er meget kostbar. Bare rolig, Ben. Vi passer på den. Hallo, specialposttjenesten. Nisha, din pakke er i sikkerhed, og den er på vej til Grønnedal netop nu. Okay, godt. Vi skal skynde os, hvis vi skal være der til tiden. Kom så, Emil. Vi tager motorcyklen. Klar, Emil? Så kører vi. Min bedstefars ur, det er ældgammelt. Hvad er vejen, Benny? Jeg har tabt min vis frem ting på vej til skole. Det var min bedstefars fodboldsmedalje, og jeg har pudset på den i timevis. Bare rolig, Benny. Vi skal nok finde den senere. Tak for det, frøken. Hvad skal du vise frem mere? En fantastisk guldelefant, som en indisk prins gav min tip-tip-tip-oldefar for flere hundrede år siden. Den er lavet af guld og sølv, og så har den en magisk juvel midt i panden, som bringer held og lykke til den, der har den. Nej! En juvel kan da ikke give noget held. Det er jo bare en juvel. Min juvel kan. Må vi se den mere? Den er her ikke endnu, men den kommer snart. Som specialpost. Hvad er det for en larm, Emil?
bagagekassen. Åh, den er gået løs. Vi må have Teddy til at lave den. Teddy? Teddy? Shhh! Se! Oh. En skade? Det er han, mit par. Den har reddet hen ved skolen for tiden. Hvad laver han da så her ved mit værksted? Måske kan han lide din madpakke. Har du problemer med køretøjet? Bagagekassen er gået løs. Og jeg skal aflevere en vigtig specialpakke. Kom. Nå da da. Nej. Nå da da da. Det må jeg sandelig nok sige. Hvor er den dog smuk. Ja, og jeg skal aflevere den til Mira hurtigst muligt. Jamen, så må vi jo hellere få fart på. Hvad så, Mira? Er du nervøs for din elefant? Pas lige lidt på, Lisa. Min fars bamse er helt vildt gammel. Jeg tjekker lige hjertet. Bare rolig, Mia. Jeg er sikker på, at min far kommer til tiden. Tak, Paul. Hvordan går det, Teddy? Jeg er så godt som færdig. Det var bare et par løse bolde. Kan du holde den her første et øjeblik? Jo da. Jeg skal lige stramme den her sidste bold. Bonnie, så kom dog her. Din uartige hund. Nej, lad den være. Det er min specialpakke. Nej, Bonnie. Fy, Bonnie. Må vi komme ind? Ja, vi kommer lidt for tidligt, men vi var så spændte på at se den smukke elefant. Men den er ikke kommet endnu, mor. Den skulle da være her nu. Bare rolig, Mira. Jeg ringede til Ben. Hold så op, Bonnie. Du ødelægger den. Åh, nej. Det må du undskylde, Per. Åh, det skal nok gå, fru Madsen. Elefanten er der helt endnu. Nu har hun taget elefanten i, den dumme hund. Bonnie! Bliv her! Kom her, Bonnie! Bonnie! Skynd dig, Per. Kan du så lige komme her? Bonnie! Godt, Emil. Skynd dig efter hende. Se, hvad jeg har, Bonnie. Okay, Bonnie. Slip elefanten. God hund. Lad den være. Lad elefanten være. Se nu, Bonnie, hvad du har gjort. Mærkeligt. Det ser ud til, at Per stadig er i Kirkeby. Jeg tjekker lige, hvad der sker. Bare rolig, AJ. Hallo? Nå, undskyld, Ben. Ja, jeg har lidt problemer med en bilvask. Så. Det var bedre. Bare rolig, Ben. Vi skal nok få Miras pakke afleveret til tiden. Hvis vi kan finde Bonnie. Her, Bonnie. En pin. Ikke igen. Juvelen. Den faldt ud. Der er den. Godt set, Emil. Det forstår jeg ikke. Hvad skal en fugl dog med en kostbar juvel? Jamen, skader elsker at have skinnende ting i deres rede. Og dens rede er lige ved skolen i Grønnedal, ikke? Jo.
Hvis du låner Teddy Stige og kommer med, så kan vi godt finde skaden. Du behøver ikke den sandwich, gør du vel? Hej hej. Vi ses, Mia. Hvad er der, Emil? Nå, skaden! Og den har sluppet juvelen. Halløj, Per. Okay. Se her, her skade. En dejlig sandwich. Åh, græskar. Skaden er på vej hen til sin rede, Per. Så er det der, vi tager den. Kom. Okay, vi kører. Og min far, han kan slet ikke falde i søvn om natten, hvis ikke han har sin bamse. Mange tak. Hvem er I så? Mig, frøken, det er jeg. Sara? Han er kommet. Se, far er kommet med elefanten. Jeg vidste, han ikke ville snyde os. Men hvorfor stopper han ikke? Han styrer hen mod parken. Jeg går hen og siger, hvad der er los. Må vi andre ikke også godt gå derhen? Må vi? Må vi ikke nok hen til min far? Ja, jo, det kan jo være, at de skal have lidt hjælp. Det er redden. Nå, ja. Og der er vores skade. Har den stadigvæk juvelen? Han har taget den med til redden. Godt. Vil du hente stigen? Hvad er det? Den skade der har stjålet elefantens juvel og lagt den i sin rede. Men rolig. Vi tager den tilbage. Men hvad hvis der ikke er redden, Anna? Det er der ikke, Louise. Ikke på denne tid af året. Rolig nu, bedste herr Skade. Lad mig nu bare... Det er okay. Juvelen ligger stadig i reden. Men jeg kan ikke helt nå den. En eller anden er nødt til at klatre derop, og som repræsentant for ordensmagten... Det er ikke nødvendigt, Arthur. Vi har en ekspert i klatring iblandt os. Ikke sandt, Emil? Vær nu forsigtig. Den gren kan godt være glat. Sådan, Emil. Kan du se juvelen? Han er klar det! Men det er da ikke juvelen. Min bedstefars fodboldsmedalje. Og det er skaden, der har taget den. Prøv lige igen, Emil. Juvelen! Harddisk! Ja! Sådan! Din gyldne elefant er arriveret! Tusind tak, Per! Der kan du bare se, Benny. Juvelen bragte held! Især til dig, ikke? Tusind tak, Per. Du aner ikke, hvor meget det betyder for os. Det hører til mit job, Nisha. Nu kan vi gå tilbage og fortsætte med vores vis frem dag. Kom så alle sammen. Ja, og det var min tur. Specialposttjenesten. Opgaven udført. Vi kører ud med specialpost. Jan er på vej.